Birkebeinere! Min far, Kong Sverre, talte Roma mitt imot. Kong Håkon har efterladt sig en søn, i dag en uskyldig knægt, i morgen vor mægtigste fjende. Og bring mig drengens hoved. Jeg tager det på ham. Du har mit ord. Kom igen! Du må komme os over fjende, før du bliver mødt! Woo!